Det er dejligt. Nu har jeg fået en chokofant. Det er vel nok dejligt. Skal jeg have den? Det er rigtig godt. Jeg skal lige klare den ting. 2 sekunder, kommer jeg igen. Hvad hulen da? Der er mange, der er chokofant. Der er kun en bitte smule tilbage. Jeg må ringe til skolens bedste biologiklasse og opklare det mysterium her. Det gør jeg med det samme. Det er nummer... Thomas? Ja? Hvad er det nu lige det er? Er det ikke det der... Det er endoplasmatisk retikulum? Ja. Eller er det det... jeg ved, er det det sarkoplasmatiske retikulum? Jeg tror det er... Er det ikke det endoplasmatiske? Det er det endoplasmatiske retikulum. Ja, det skriver jeg. Det må det være. Altså, det er det eneste muligt. Det er den sorte telefon! Nej! Hvad gør vi? Det er Scheibel. Du tager den. Okay. Ja, hallo Scheibel. Hvad så? Siger du, der er en, der har stjålet din chokofant? Vi, biologiforskning, skal nok undersøge sagen. Og selvfølgelig opklare, hvem morderne er på din chokofant. Ja, selvfølgelig. Her har vi Lars Scheibel, der mistede sin chokofant. Første suspekte. Arne Frier, den evigt pålidelige højre hånd, som har en lille forkærlighed for chokofanter. Pedellen Ole Larsen. Altid elsket chokofanter og har selv nøgle til kontoret. Jes Aare, der selv søgte rektorstillingen på Aarhus Katedralskole. Måske lidt jalousi indblandet. Og Mette Gerdes, den lumske elev. Kan jeg vide, hvem der tog det? Der er DNA. Nu skal vi lokalt. Da vi har kunnet udlede noget spyt fra chokofantstumpen, kan vi bruge det DNA, som spyttet indeholder, til at bestemme, hvem der har spist Lars' elskede frokost, chokofant. Ud fra nøje efterforskning har vi kogt suppen med mistænkte ned til 4 notoriske chokofantædere, som det er nævnt tidligere. Vi har indsamlet DNA fra de mistænkte til at sammenligne med DNA'et fra spyttet. Da vi ikke har nok DNA fra spyttet og de mistænkte, skal det opformeres via PCR. I 5 PCR-rør har vi mærket dem gerningsstedet: A. Jes Aare, B. Arne Frier, C. Pedellen Ole og D. Mette Gerdes, for at kunne holde styr på dem. Under forberedelsen til PCR-forsøget bliver PCR-rørene sat på is. Vi putter dem nu DNA-materialet for den givne person ned i det tilsvarende PCR-rør, således at PCR-røret A har Jes Aars DNA-materiale. Der skiftes pipette imellem hver gang, at der bliver puttet nyt DNA-materiale ned i rørene, således at DNA-materialet ikke bliver blandet. I hvert PCR-rør bliver nu overført Mastermix MMP, og igen bliver der skiftet pipette hver gang, der arbejdes med et nyt rør. Mastermix indeholder primer, som fungerer som startklods, DNA-polymerase, et enzym, der fremmer processen, hvor DNA-nukleotiderne påsættes, og DNA-nukleotider. PCR-rørene bliver nu centrifugeret, således at alt væsken samles i enden af rørene. Det er praktisk, når vi skal i gang med tretrinsdelen af forsøget, da det vil betyde, at alt væsken i rørene er i det opvarmede vand. Vi er nu klar til tretrinsdelen af forsøget. Vi har opvarmet 3 bade, en på 94 grader, en på 60 grader og en på 72 grader. Vi starter med trin 0, breddetanureringsdelen. I denne del putter vi alle PCR-rørene ned i badet på 94 grader i cirka 2 minutter. Dette gøres, fordi PCR-rørene skal opnå en temperatur på 94 grader. Nu går vi i gang med delen, der skal gentages 40 gange. Denne del er en egentlig opformering af DNA'et. Den består af 3 trin. 1. Man putter PCR-rørene ned i badet på 94 grader i 1 minut. Ved dette bliver hydrogenbindingerne imellem de 2 DNA-strenge nedbrudt. 2. Man putter PCR-rørene ned i badet på 60 grader i 1 minut. Ved dette bliver DNA-strengene splittet, og nu kan primæren sætte sig på hver træende for hver DNA-streng. 3. Man putter PCR-rørene ned i badet på 72 grader i 2 minutter. Ved dette binder DNA-polymerasen nukleotiderne til primærens træende. Derved bliver der nu dannet en dobbeltstrenget DNA-streng. Nu er vi kommet til anden del af efterforskningen, gel-elektroforesen. Gel-elektroforese går ud på at separere DNA
og ved tilsat strøm lade DNA-stykkerne løbe mod den positive ende. Dette skyldes, at fosfatbindingerne i DNA er negativt ladet og derved tiltrækkes af det positive. DNA-stykkerne, som løber, er af forskellig længde. De korteste løber længst, da de har mindre modstand i genen. Når PCR er blevet vel udført, kommes de forskellige DNA i hver sin brønd i genen. Det er vigtigt, at det ikke kommer uden for brøndene og bliver blandet. Herefter hældes vand over, som er strømledende. Nu tilsættes strømmen til karrene med gelen, og der ventes til DNA'en har fået lov at løbe et godt stykke. Herefter slukkes strømmen til gelen med DNA, hvorefter gelen overhældes med blå farve. Farvens opgave er at tydeliggøre allellerne, der strømmer op mod den positive ende. Nu skylles den overskydende farve af, og allellerne bliver synlige. Ud fra allelstigen og den opsamlede DNA fra gerningsstedet kan vi nu aflæse, hvem er de mistænkte, som er den skyldige. Nu har vi endelig fundet ud af, hvem det er. Chokofanterne er. Lad os meddele. Vores elskede Lars meddelelsen. Ja, selvfølgelig. Hvem chokofanterne er. Hey, hvad så Lars? Nu har vi endelig fundet ud af, hvem det er, chokofanterne er. Ja, det var det, som vi troede til at starte med. Det er fandme en lumske elev, Mette Gerdes. Du bør nok overveje at smide hende ud af skolen, fordi vi ved jo alle, hvor vigtig en chokofant er for dig.